Vi er stadig i gang med uge 3. Det næste, I skal, det er at kigge på reaktioner imellem molekyler. Og der er der teori på side 21 og 22 og opgaver på side 23 og 24. Og jeg vil prøve at gennemgå det lidt sammen med jer. Så det, vi skal tænke på, det er, at i verden omkring os, der sker der hele tiden kemiske reaktioner. For eksempel, når I tænder et lys, så brænder I noget af, hvad er det egentlig, der sker imellem stearinen og så bliver det pludselig varmt og udsender noget lys, og hvorfor gør det det, og hvad kommer der ud af det i sidste ende? Hvad er det for noget røg, der kommer op? Så det, vi skal nu, det er, at... jeg ser lige en lille fejl her. Det retter jeg lige, og så kan vi gå i gang. Så er jeg klar også. Det er smart, at jeg først ser det, når jeg starter filmen. Nå, det vi skal nu, det er, at vi skal så prøve at se, hvad sker der så i de her reaktioner. Og det, I gjorde til mandagsopgaverne, det var, at I kiggede på molekyleformler. Og det, I også kan se her til venstre, det er, at vi har molekyleformler. Så den her molekyleformel, eller det her molekyle, reagerer med det her molekyle, og så bliver det til det her molekyle. Og når vi opskriver sådan en reaktion, så kalder vi det for et reaktionsskema. Og alle de ting, der reagerer med hinanden, dem kalder vi for reaktanterne. Og alt det, det bliver til, det kalder vi for produkterne. Og når vi skal indikere, at nu sker der noget, så laver vi en reaktionspil. Så nu skal vi altså prøve at finde ud af, hvad er det, der sker her. Og når vi så skriver sådan en reaktionsskema op, så er noget af det vigtige at forstå, at sådan nogle atomer, de kan ikke bare opstå ud af det blå, og de kan heller ikke bare forsvinde ud i ingenting. Så tit, når vi får et reaktionsskema, så er der ikke lige mange af atomerne på hver side. Og det er så vores opgave at finde ud af, okay, hvis der er to hydrogener herover, som det lille total betød, så skal der også være to hydrogener på den anden side. Og det har vi heroppe. Men når vi så kigger på oxygenerne, så er der to oxygener på venstre side af pilen, men der er kun et oxygen på højre side af pilen. Og derfor så bliver det vores opgave at finde ud af, jamen hvad gør man så, så man har lige mange atomer på venstre side af reaktionspilen og på højre side af reaktionspilen. For ellers, hvis ikke der var lige mange af hver atom på hver side af pilen, så ville den her reaktion slet ikke forløbe. Og det er blandt andet det, der sker, når I netop tænder jeres stearinlys, og så ved jeg ikke, om nogen af jer har prøvet at sætte et glas henover. Så på et eller andet tidspunkt, så er der ikke nok ild til stede, så kan reaktionen ikke forløbe, og så går flammen ud. Om ikke andet, så kan I lige prøve det, bare for at se det. Tænde et lille lys, og så sætte et glas henover. Og så se, at der går noget tid, så går lyset ud. Okay, så det, jeg har gjort hernede, man siger, at man afstemmer reaktionsskemaet, når man finder ud af, okay, hvor mange skulle der egentlig være, for at det her kunne lade sig gøre. Så det, jeg har gjort for jer, det er, at jeg har tegnet atomerne. Så H2, det var det, vi lige lærte i mandagsopgaven. Det var, at det betyder, at der er en hydrogen, der sidder sammen med en anden hydrogen. Okay, det var måske sidste uge, vi lærte det. Så har vi O2, det er, at der er en oxygen, der sidder sammen med en anden oxygen. Og det sidder godt nok sammen med en dobbeltbinding, men det behøver vi ikke tænke over lige nu. Det betyder bare, at de deler to elektronpar. Til sidst, så har vi vand. Der er en oxygen, det kan vi se på, at der ikke er noget tal efter O. Og der er to hydrogener, fordi der er to tal efter H. Så der er to hydrogener og en oxygen. Så hvis man har svært ved matematikken i det her, og I tegner dem, så kan det hjælpe jer til at se, har jeg så nok på begge sider, så bliver det mere visuelt at se det. Så det, jeg starter med at sige her, det er sådan et detektivarbejde, som starter med én ting ad gangen. Så det, jeg starter med at sige her, det er, at hydrogenerne, de passede på begge sider. Vi havde to på begge sider. Men oxygenerne, der havde vi to på venstre side, men kun en på højre side. Det vi så kan gøre, det er, at vi kan sætte et total foran. Vi må aldrig ændre inde i molekylet, for når I får sådan et reaktionsskema, så det I får, det er de atom, eller de molekyler, der rent faktisk reagerer. Men vi må gerne sige, okay, nu afstemmer vi. Der var ikke nok oxygen, og hvad kan vi så gøre? Så i stedet for at have én vand, så kan vi have to vand. Men hvis vi nu lavede det om, så der stod H2O, lille 2, så ville det være hydrogenperoxid, som er ætsende. Og det ville vi ikke være super glade for at have i vandhanen. Så det er meget vigtigt, at man ikke ændrer på selve molekylet, men kun ændrer på antallet af molekylerne.
Og det gør vi altså ved at sætte det her lille total foran. Så kan I se det på, at jeg har tegnet dem hernede. Igen, H2, det er H, der sidder sammen med H. O2, det er O, der sidder sammen med O. H2O, det var O, der sidder sammen med et H og et andet H. Og når jeg så skrev et total foran, så betyder det, at jeg har to af de her molekyler. Så ingen tal indeni, kun tal foran. Okay, og hvis vi så kigger på dem nu, så kan vi se, jamen, nu har jeg rigtig nok to oxygener, som jeg havde på venstre side, men nu har jeg lige pludselig fire hydrogenatomer på højre side og kun to på venstre side. Hvad gør vi så? Så går vi tilbage på venstre side og siger, jamen, hvis nu vi tager et ekstra H2-molekyle, så har vi fire. Og vi skal se det som om, at der står gange med, så når der står to foran, så er det to gange har vi det her molekyle. Så man kan ikke, hvis I bare satte en foran, ligesom heroppe, så vil I bare sige, en gang har vi det her molekyle. Så hvis vi vil have flere af dem, så skal vi sige, hvor mange gange skal vi tage det her molekyle, for at antallet passer. Og her kan vi se, nu har vi sat totallet foran, så to gange har vi det her H2-molekyle. Så har vi fire hydrogener på venstre side, vi har to oxygener på venstre side, vi har to oxygener på højre side og fire hydrogener på højre side, og så har vi afstemt reaktionsskemaet, så det passer og afspejler, hvordan ser det her ud i virkeligheden. Så kommer der nogle opgaver, hvor I skal gøre det samme. Og der er en stor rød kasse, ikke ændre på selve molekylerne, kun ændre på antallet af molekyler. Ja. Jeg har lavet de her to, som jeg lige startede med at rette på, har jeg lavet til jer, sådan så at jeg lige kan gennemgå og vise jer, hvordan er det nu, man gør. Så en ting er at have det her billede, men det er meget ret nogle gange at have nogle flere eksempler. Så når jeg får sådan et reaktionsskema, det jeg starter med at gøre, det er, at jeg siger, okay, den her er ret nem at ændre på, for der er kun oxygen i. Så hvis jeg ændrer på O2, så ændrer jeg kun på antallet af oxygener. Hvorimod, hvis jeg ændrer på CH4 her til at starte med, eller CO2 eller H2O på den anden side, så ændrer jeg altså på flere atomer på én gang. Fordi at det er det, vi lige har snakket om med, når man sætter et tal foran, så siger man, så mange gange har jeg det her molekyle. Okay? Så når jeg starter med sådan et reaktionsskema, så siger jeg, jeg har et carbon eller et C på venstre side. Hvor mange C'er har jeg på højre side? Der har jeg også. Det passer mig så fint. Så den ændrer jeg ikke med som udgangspunkt. Så nu fjerner jeg lige den her. Så siger jeg, jeg har fire H'er på venstre side, men jeg har kun to H'er på højre side, fordi H2. Hvor mange gange skal jeg have det her molekyle for at have fire hydrogener? Så jeg to gange har mit vandmolekyle, så har jeg to gange to H'er, så har jeg fire hydrogener. Men hvis jeg to gange har mit vandmolekyle, så vil jeg også få to oxygener. Og her har jeg jo også to oxygener. Så jeg skal finde ud af, hvor mange gange skal jeg så have mit O2-molekyle, for at have lige så mange oxygener her på venstre side, som jeg har på højre side. Så nu tæller jeg dem lige. To oxygener plus to oxygener. Husk, det lille total var kun for O'et. Så det er fire oxygener i alt. Hvordan får jeg fire oxygener herover? Det gør jeg ved to gange at have O2-molekylet. Så det er altså to af dem, I ser her til venstre. To gange har jeg det her O2-molekyle. Nu er den afstemt. Nu har jeg lige mange C'er på hver side af pilen. Jeg har lige mange H'er på hver side af reaktionspilen. Og jeg har lige mange O'er på hver side af reaktionspilen. Så går jeg nedenfor. Så siger jeg 3 carbon, 8 hydrogen og 2 oxygen har jeg på venstre side. Lad mig se, hvor mange jeg har på højre side. Så nu ved jeg i hvert fald, 3 gange skal jeg have et C. Herover der har jeg kun et C. Så jeg siger, okay, det molekyle, det tager jeg 3 gange. Så
har jeg 8 H'er. Her har jeg kun 2 H'er. Så hvis jeg 4 gange har 2 H'er, to gange 4 er 8, så hvis jeg 4 gange har 2 H'er, så får jeg 8 H'er. Så nu passer min C'er og min H'er, så mangler jeg kun at kigge på mine O'er. Og det var den på venstre side, der var nem at ændre, så jeg tæller lige, hvor mange jeg har i mine to molekyleformler her. Gør den lige lidt mindre, så den bedre kan være der. Okay, så jeg har... Herover har jeg, for hver gang jeg har et molekyle, så har jeg 2 O'er. Men jeg har molekylet 3 gange. Det var det store tal. Så 2 gange 3. Så har jeg 6 O'er i det her CO2-molekyle. Og herover, for hver gang jeg har et vandmolekyle, så har jeg 1 O, og det har jeg 4 gange. Så der har jeg 4 O'er. Så 4 i vand og 6 O'er i CO2. Det er 10 O'er i alt. Og så siger jeg herover i mit molekyle, der har jeg 2 O'er for hver gang jeg har mit molekyle. Jeg skulle have 10 O'er i alt. Så hvis nu jeg siger 5 gange 2, så har jeg molekylet 5 gange, så har jeg 10 O'er i alt. Når I så skal i gang, så gør det samme. Hvis I synes, det hjælper jer, så tegn molekylerne eller skriv op. Nu kørte jeg det hele i hovedet, og så nogle gange så skal man lige, hvor mange var det? Skriv op, hvor mange I er kommet til. Og nogle gange så skal man en lille smule frem og tilbage. Og hvis der er noget, I har svært ved, så må I meget gerne vende tilbage til mig. Vi kunne også lige tage en ekstra. Nej. Vend endelig tilbage til mig. Det kan godt være, at jeg lige laver en lille, i stedet for at gøre det nu, så laver jeg nok lige en lille udvidet video, hvor at jeg tager en, der er lidt svær at lægge op senere. Og ellers så skriv til mig, hvis I godt vil have forklaring på en, der er lidt svær. For nogle gange så sidder man og arbejder frem og tilbage, og hvad gør man så? Så skriv og spørg mig. Okay? God fornøjelse.